Velkommen til en præsentation af Optimates integration mellem Dynamic Web E-commerce og Dynamics AX. Løsningen består af to hoveddele. En dynamisk del, der benyttes til online udveksling af data mellem AX og e-commerce, baseret på en webservice, f.eks. til brug ved ordrehåndtering. Denne overførsel behandles separat i en anden præsentation. Jeg vil nu vise, hvordan e-commerce løsningen kan styres og opsættes fra AX. Al opsætning af shops, kunder og varer overføres periodisk fra e-commerce via en batchudlæsning fra AX, der typisk afvikles hver nat. Import af data sker i e-commerce med standard importmodulet. Lad os se, hvordan en opsætning sker i AX. Den primære opsætning sker i skærmbilledet shops. Der kan opsættes vilkårligt mange shops per regnskab i AX. Under fanebladet generelt opsættes de tekniske specifikationer for integrationen mellem den pågældende shop og AX. Herunder en FTP-overførsel af batchdata. Per shop kan opsættes hvilke varer, der er aktive i den pågældende shop. Kunder, der skal have adgang til shoppen, opsættes sammen med de personer, der skal have lov til at tilgå shoppen på vegne af den pågældende kunde. Det er således muligt at tilføje nye brugere i shoppen inden fra AX. Kategorier opsættes ligeledes, og varer tilknyttes hver enkelt kategori, således som at måtte ønske det. Varerne kan tilknyttes manuelt eller via en udsøgning af varer. Endvidere er det muligt at opsætte relaterede grupper, sprogkoder, valutakoder samt brugergrupper, som benyttes i e-commerce. Når opsætningen er afsluttet, kan den overføres til shoppen. Ved markering af den nederste parameter trigges importfunktionen i Dynamic Web, således at overførsel sker automatisk. Det er også muligt at opsætte en periodisk overførsel af data. Her kan overførselen opsættes i batch til periodisk afvikling. Det er muligt at opsætte regler for beregning af fragt i shoppen. Der kan oprettes vilkårligt mange fragtzoner, som det fremgår af fragtzonerne opdelt efter de postnumre i Danmark. Herefter kan der opsættes vilkårligt mange fragtgrupper, hvori der opsættes fragtomkostninger per zone, afhængig af ordretotal. Hver enkelt kunde tilknyttes herefter til en fragtgruppe, hvorved der kan beregnes fragt på hver enkelt bestilling. En anden del af integrationen er en grundig logning af al datatrafik. For eksempel logges alle udvekslinger af data mellem e-commerce og AX her. I webservice-loggen kan alle de XML-filer, der er udveksles, findes frem. Med en markering af, hvilken transaktionstype der er tale om. Hermed afsluttes præsentationen af opsætningsdelen i Optimates integration mellem e-commerce og AX. Tak for opmærksomheden.